Michael, tillykke med sejren. Hvorfor er det også, der render med de 3 point i dag? Jeg ønsker jo at give den en sindssygt god forklaring på det, men jeg synes, vi har de små marginaler med os i dag, det må jeg sige. Ikke? Det er jo en forholdsvis uskøn kamp, og begge hold slider egentlig med det. Nu har vi så et kanon godt forsvar, der, som har holdt nullet på gang her sæson, og det hjælper os måske lidt i dag. Og så må jeg også bare fremhæve vores away-fans i dag. Det er jo det, der giver os den sidste energi og den sidste gejst og den sidste begejstring og alle de der ting. Så prøv at have nødt til at fremhæve dem, og det er fedt, at vi kan give dem en oplevelse, som vi gjorde i dag. Og specielt efter sidste sæson, hvor vi ikke kunne give dem noget som helst. Så det var dejligt at give dem sådan en lækker away-sejr. Og ja, det er egentlig bare en skøn dag i dag, og vi er fandme glade for, at vi kunne vinde i dag. Hold op, mand. Det har en ekstra betydning, at der er udsolgt på udebaneafsnittet. Jamen, som jeg sagde før, det der med, når kampen er så lige, som de er specielt i den her liga, så når vi har så en sindssyg opbakning, som vi har i dag, så giver det os bare det ekstra. Og du kunne bare mærke i dag, at folk var trætte, men alligevel så angriber vi mod vores fans i anden halvdel, og vi scorer 2 mål. Så jeg siger ikke, det er det, der gør det, men det hjælper bestemt på at vinde kampen i dag, og ja, det er sgu dejligt at have så gode fans. Og mål hjælper også til at vinde. Du kommer ind, og du får scoret. Fortæl lige om det der mål der. Jamen, det er vel Polly, der laver en sin få assist. Han spiller mig, og jeg tænker, okay, jeg skal lægge den i lang hjørne. Jeg får ikke et super godt træf på den, men den bliver rettet af og går over keeperen. Så et heldigt mål, men et vigtigt mål. Så jeg er glad og lettet over at komme tilbage efter den her skade, som jeg har haft. Og jeg har trænet én gang i 2 uger, så det er jo ikke... Jeg sled også med det til sidst i forhold til kræfterne, men at spille 20 minutter, det er sgu fint for mig i øjeblikket, og at komme ind og lave et mål, det betyder alt. Yeah!